video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag er det onsdag den 14. februar 2024, og min anden video i 2024. I dag er jeg hjemme hos Vilma. I kender nok Vilma, hvis I har set nogle af mine andre vlogs. Men jeg har været siden i går, og vi skal fejre Valentin sammen. Eller Galentin, vil man nok mere kalde det. Så det bliver det er super duper hyggeligt. Men vi har en masse planer for i dag. I går var vi inde og købe ind til det hele. Vi er lige stået op. Klokken er 11:05, så vi skal til at gøre klar nu, fordi så vil vi gå ned og spise morgenmad. Så jeg tænkte bare, at I vil følge med i dag, og det skal blive super duper hyggeligt. Så vi ses. Lige nu er min musik med at lave morgenmad for mig. Men det vil jeg lidt tænke mig at vise, at vi havde købt i går af snacks. Jeg kan ikke se noget som det. Mig og Vince, vi gik 2 timer rundt i, hvad hedder det? Ballerup Center. Det var altså hårdt. Men vi købte 4 sodavand, men vi har drukket den ene af dem i går. Så nu er der 3. Og så har vi købt tørret hindbær, fordi vi skal lave drinks. Og så købte vi Riddersport, den røg bare lige ned i kogen. Og så har vi købt blandselslik og pink lemon sodavand og rød frugtbar, fordi vi skal bage marengs i dag. Vi har også købt jordbær og frugt og frossen frugt. Virkelig meget pynt. Ja, meget pynt, men det ligger over. Lærere, vi skal male det rigtigt. En penselhælder. Og en penselhælder, fordi det synes jeg var meget vigtigt. Det var vigtigt. Det var virkelig vigtigt. Jo, sushi. Det vigtigste af alt sammen. Det bestilte vi i går aftes. Vi bestilte for 500 kroner sushi. Er det ikke smukt? Det er meget smukt. Vimse laver morgenmad. Wow. Vimse laver morgenmad. Godt går det der. Vi skal til at lave marengs. Ups. Det er så tvivl, det har jeg ikke helt styr på. Så står der en kat lige der. Det bliver så flot, det kan jeg mærke det. Det bliver en god video. Nå, den er måske bare sådan noget som frygtelig. Så 175 plus 175, det er virkelig dejligt, så ikke. 250. Jo! Det er sgu rigtig mange. 250. Er der hvad der ikke? Jeg står til at tænke på det. Nu har vi lavet vores slottekysk her. Ups! Og der står også sms derovre. Så sådan 3. Var det så en time? En time? Det er så voldsomt lang tid. Look. Wow. Har I 2 ovne? Nu skal mig og Vilma til at male. Vi skal spise frokost, og vi har gjort vores kødskager klar og færdig. Så. Det er lidt tid siden nu, og mig og
Mamma har gjort os klar, og vi har hentet sushi. Klokken er 5 minutter over 6. Og vi skal tage pyntet bord nu. Så det er lidt spændende. Og vi har gjort os klar. I kan se det bagefter, fordi det kan jeg ikke vise nu. Så hvor skal jeg stille jer henne, så I kan se? Jeg ved ikke, at jeg skal bare sidde hernede i enden, eller her. Skal I sidde i midten? Jeg er spændt på, hvor lang den her er. 40 gange 200 cm. Jeg købte sådan en hjerteløber i tieren. Ej, den er sød. Nå, værsgo, Silke. Det var dig, der gerne Nå, tak skal du have. Jeg ved ikke, om mine læber er med. Det er lidt spændende. Se, hvad kan det, Silke? Den elsker du jo så meget. Jeg skal lige koncentrere mig over. Hvad er det til? Hvad kan du måske? Okay, det er jo lige meget rundt for den kommer. Skal jeg kigge på mig? Se. Jeg står stadig og køber med min højde. Jeg tror bare, jeg tager nogle lys nu. Jeg lægger servietter på, tror jeg. Ej, kan du sige, gjorde det en gang til? Ja. Jeg synes lige skal se, hvordan det ser ud lige nu. Mit hår, det tager mig lidt lille. Okay, så Vilmas hus er opbygget sådan, at man kommer ned fra køkkenet derop. Og så kommer man hen der, og så ser det sådan her. Nej, hvor hjertelys. Hvor fint. Nu puster vi med halvt. Puster overhovedet ikke. Jeg puster. Det siger bare hallo. Mig og min siger, at jeg er i gang med at lave drinks. Jeg er i gang med at skære noget frugt her. Herover der har vi vores kys i sådan en skål. Eller ikke alle sammen, vel? Der står. Så har vi vores chokolade, slik. Og sushien står derovre. Og nu er vi med i gang med at lave drinks. Det er sygt meget. Vi lavede sådan nogle isterninger her i går. Og så har vi crepe og lime og mere lime. Og så har vi med sådan nogle fancy glas. Og så har vi tørret candyfloss. Fancy exotic. Ja, multijuice. Alt det der, som er Vilmas. Og så har vi pink lemon. Og så har vi guldglimmer. Og så hvorhen var den der glimmer, der gjorde drinken lyserød. Den er der. Så. Men det behøver vi ikke i den her. Nej, fordi der er allerede, så har vi med sådan en gin. Med glimmer i. Hvis I synes, kvaliteten ser lidt anderledes ud, så er det fordi, vi filmer med et Vilmas-telefon nu. Fordi der er nogen, der ikke har mere læring. Så og Vilma, hun har en, er det 15? Ja. Jeg købte den. Ja, jeg har en 11, så kvaliteten er lidt bedre på det her. Så nu skal jeg lidt frugt. Bare tænder derovre. Ej, der går så meget jordbær til spil der. Hvad? What? Det synes jeg altid har gjort det. Der er et halvt jordbær. Ej, det ser nu ud. Den med slik. Jeg kan ikke se guldklippet. Nej, hvor er det henne? Se, hvor fint! Ej, jeg synes, det skulle have æren af at se noget sushi hernede. Se, hvor lækkert! Hvor sætter du det der? Nå, det her. Tang og et mammebønner. Mig og Vimse har spist mad. Lækker sushi. Og nu har vi sat slik på bordet.
Og vi har taget nogle drinks. Vi er i gang. Vi skal til vores tredje drink nu. Det er en kat. Vil du ikke stadig tage et billede af mit hår? Ja. Det vil jeg ikke lige. Jeg vil hellere stå nede foran bordet. Måske. Hvad sidder du og laver lige nu, Vilme? Jeg tager med venner. Vi har sat slik frem, og vi filmede en TikTok lige før. Det gik meget fint. Og nu sidder Vilma og inviterer nogle af hendes venner. Veninder. Alle nok 30-40 minutter. Så jeg.